Hej sammen, velkommen til den her vlog, hvor vi i dag skal snakke lidt om E3. Der har været E3 her den sidste stykke tid, og jeg synes, at det passer meget godt at lave en video om det, fordi jeg har en gaming YouTube-kanal, som I selvfølgelig godt kan se, og jeg ser altid E3, og for første gang i år har jeg faktisk sådan set stort set det hele. Jeg har dog ikke set Nintendo, men det gør jeg faktisk aldrig. Men jeg så faktisk PC, som jeg normalt heller aldrig ser, og blev faktisk også sådan lidt skuffet over noget af det. Men hvis vi nu starter med de spil, som jeg glæder mig allermest til, det er selvfølgelig Assassin's Creed Origins, som er det nyeste Assassin's Creed, der kommer her senere på året. Og ja, det foregår så før Assassin's Creed 1, er hvad jeg kunne forstå. Så det er hele historien op til, og det ser vanvittigt fedt ud, og det skal jeg selvfølgelig have. Jeg tror faktisk snart, jeg forudbestiller. Jeg har jo collectors figurer, rigtig, rigtig mange af dem, så ja, det kommer i hvert fald til at spille. Det er en af de spil, jeg glæder mig allermest til. Så er der, nu kører de bare alfabetisk rækkefølge, der er ikke noget med, hvilket spil, jeg glæder mig mest til. Dem her, bare sådan, det er bare alfabetisk rækkefølge. Så har jeg Battlefront 2, hvor jeg blev sygt overrasket over alt det, de har lavet om. Det virker som om, at de har lyttet til fans, og selvfølgelig kommer der en story mode, men der kommer også den her super fede online del, som lugter lidt af noget e-sport, men jeg tænker, det er rimelig svært at samle et hold på 20 mand, der kan øve sig at spille rigtig godt sammen. Men det ser super fedt ud, og jeg glæder mig rigtig meget til at prøve kræfter med det også, fordi jeg er også kæmpe Star Wars fan. Så er der, hvad hedder det? Det hedder Days Gone, som er det her zombiespil. Jeg så lige Sony her til aften. Deres visninger var ikke lige vågen i nat, fordi jeg skulle på arbejde. Så jeg må se, jeg så den her til aften, holdt mig for Facebook og alt muligt hele dagen, for ikke at blive for spoilet alt muligt. Men de viste Days Gone igen. Det gjorde de her sidste år. Og det er det her zombiespil, hvor du er sådan lidt en... du minder lidt om... Jeg vil ikke sige, at han minder lidt om Daryl fra Walking Dead. Sådan lidt med en motorcykel og... lidt badass attitude. Det ser super fedt ud. Jeg har ikke så meget at sige om det, og jeg synes, det ser fedt ud. Jeg synes, det ser super spændende ud. Og gameplay-delen, der blev vist, var egentlig også bare mega fedt. Så nu har man ligesom fået lov til at se noget med rigtig mange zombier, og hvordan du kan bruge zombierne ind i spillet. Så det kunne også være mega fedt at prøve, og det er også en, der man helt klart skal have fat i, når det kommer. Senere på året, der kommer der Horizon Zero Dawn The Frozen Wild DLC. Jeg vidste godt, der ville komme en DLC. Nogle af de andre vidste jeg også godt, fordi de blev annonceret sidste år. Men Horizon Zero Dawn har man ikke set noget, man vidste bare, der kom en DLC. Jeg gennemførte Horizon på 42 timer, tror jeg, over et par dage, hvor jeg lå syg. Så ja, det er et fantastisk spil. Jeg glæder mig helt meget til DLC'en for at se, om det er, jeg ved ikke, om den bygger videre på der, hvor spillet slutter, uden at spoile noget. Eller om det bare er en ekstra del til den verden, man allerede har spillet i. Men som sagt, det glæder mig virkelig meget til at se os og spille. Så kommer der i 2018, kommer der Spider-Man. Og det er jo, hvad hedder de, Insomniac Games, dem der lavede Ratchet & Clank, der den her gang sidder med Spider-Man og får lov til at lave det. Første gang, de får lov til at lave, eller det første gang, de laver et spil, hvor de laver det for en anden franchise, end noget, de selv finder på. Så, og det ser vanvittigt ud. Jeg glæder mig helt fuldstændig vildt til at spille Spider-Man. Det minder mig om dengang, jeg så noget gameplay i dag fra PlayStation. Det minder mig om første gang, at jeg spillede Spider-Man på, var det PlayStation 1, tror jeg. Den glæde, der var i at se det, og måden, man styrer på, alt det, hvorfor frit man kunne flyve rundt og sådan noget. Det minder mig lidt om det, og så minder mig også lidt om Batman, Arkham Knight og alle de andre Batman-spil faktisk. Måden, man kæmper på, og alle de ting, du kan og sådan noget. Så det ser vanvittigt fedt ud. Hvis I ikke har set traileren, så synes jeg, I skal gå ind og se det. Så senere på året kommer der Uncharted The Lost Legacy, som er det første Uncharted-spil, som ikke har Nathan Drake med. Og det glæder mig at sige, at jeg er kæmpe Uncharted-fan, og det kommer selvfølgelig også til at være her på kanalen, så I kan se med. Ligesom jeg har gjort med alle de andre Uncharted-spil. Så det synes jeg, det er helt klart de spil, jeg glæder mig allermest til. Lidt skuffelser. Der var ikke noget Last of Us 2. Og intet om det. Det blev jeg faktisk lidt skuffet over. Jeg tror, jeg havde forventet det nu, når de teasede sidste år. Men nej, der var ikke noget. En anden skuffelse, det er Doom til VR. Det blev... Jeg vidste godt, at de ville lave det, Bethesda. Men jeg vidste ikke, hvornår det ville komme, og hvordan det fungerer. Sådan noget. Så det vidste de. Og jeg blev super skuffet, fordi de har lavet det sådan, at du skal teleportere fra sted til sted, inden du skyder noget. Næh, det er ikke sådan, jeg vil spille VR. Så det kommer jeg ikke til at spille, og det er bare ærgerligt. Sådan det.
Og så som sagt, så jeg, jeg har både set Bethesda, Xbox, PC og PlayStation eller Sony. Og jeg blev faktisk lidt skuffet over Sony. Jeg er jo kæmpe PlayStation-fan, og jeg har aldrig haft en Xbox, og min PC den er ikke særlig god. Jeg vil gerne have en bedre, så jeg kan filme lidt bedre, og så jeg ikke skal køre, lige nu køre på to maskiner og så videre. Lang historie. Men jeg blev godt nok skuffet over PlayStation Show. Jeg synes, det er som om, at de fyrede alle de lækre spil af sidste år, og der var faktisk ikke rigtig noget nyt at komme efter her i år. Xbox fik rigtig, rigtig mange af de nye titler, fik lov til at vise dem, og Ubisoft viste selvfølgelig deres egne titler. Så ja, blev sgu bare lidt skuffet over PlayStation Show. Jeg ved, der er måske mange, der ikke synes, at det var dårligt. Jeg synes heller ikke, det er et dårligt show. De er sindssygt dygtige til at præsentere deres ting. Men der var ikke rigtig noget nyt. Der var ikke noget, der, hvor jeg sådan blev blæst væk og tænkt, fedt, jeg skal bare have alt. Så ligesom jeg gjorde forrige år, ja, sidste år, der skrev jeg, tror 18-20 spil ned, jeg skulle have fat i løbet af i år, og, altså 2017 og 2018. Så ja, det blev lidt skuffet, og der var ikke så meget nyt at hente. Ja, en anden skuffelse var faktisk, da jeg så PC, der sluttede de, den var ikke særlig spændende overhovedet, hvis I spørger mig. Der er et spil, men det nævner jeg lidt senere, fordi det er... det er sådan en af de overraskelser, for jeg blev overrasket over spillet. Men de viste til aller sidst ved PC, der viste de først så kom sådan noget et glasvindue, og der var nogle lyde, som jeg kunne, altså det er sådan et kirkevindue, og der kom nogle lyde, jeg ligesom kunne genkende, og så sådan et, hvad er det? Så kom noget tekst frem, hvor der stod, og så tænker jeg kan genkende det der, men jeg kunne ikke sådan lige helt finde ud af, hvad det var. Lige pludselig, så slår det mig, det er Age of Empires. Så viser de et stort Age of Empires logo, og jeg sidder bare sådan lidt, ja! Fordi jeg har spillet Age of Empires helt fra det første. Så står Definitive Edition, og så er de bare remasteret det. Der blev jeg virkelig skuffet. Det var godt nok en stor skuffelse. De kunne godt have smidt et nyt Age of Empires spil. Det ser super lækkert ud, men de har ikke gjort nok ved det til, at jeg synes, at det er det værd. Men det er der sikkert mange andre, der synes. Så ja, det var lige mine skuffelser. Så har jeg en kategori, jeg kalder overraskelser. Det her, hvor jeg faktisk blev blæst lidt væk, eller hvad man skal sige, måske ikke blæst væk, for det er ikke det hele, der er super fedt. Igen, det er også bare alfabetisk rækkefølge. Ubisoft viste Beyond Good and Evil 2. Jeg har aldrig spillet 1'eren, jeg har set coveret, jeg ved, hvad det er, men jeg har aldrig spillet 1'eren. Men 2'eren, det er 15 år siden, de lavede 1'eren, så der skete lidt på 15 år. Det ser faktisk virkelig fedt ud, og det skal jeg helt klart tjekke lidt mere. Jeg ved ikke, om jeg skal have det, men jeg skal lige se lidt mere af det i hvert fald. Det kommer nok også først næste år, så det ser jeg super meget frem til at se det mere om. Far Cry 5, der blev jeg også overrasket. Jeg har spillet lidt. Jeg prøvede Far Cry Primal, inden det udkom. Jeg blev ikke sådan helt vildt underholdt. Jeg synes faktisk bare, det var lidt kedeligt og lidt sådan slavisk igennem hver eneste ting, du skulle. Der er nok heller ikke særlig mange, der er enige med mig, men jeg har aldrig spillet Far Cry af nogle af dem. Men Far Cry 5, jeg synes, det så virkelig lækkert ud. Det var virkelig flot lavet, og det så super spændende ud, og det var nogle virkelig sjove karakterer der i. Så det skal jeg også lige holde lidt øje med og se, om jeg måske skulle prøve at spille Far Cry. Nu kommer den helt store overraskelse, som er nok er den, jeg har, som jeg nok er blevet mest blæst væk af. Det er et spil, som Xbox præsenterede. Desværre. Men det kommer også til PC, hvilket nok betyder, at jeg bliver nødt til at have en ny PC, for jeg tror ikke, at min kan trække det. Desværre. Men det hedder Sea of Thieves, hvor du har sådan nogle piratskib, og du har dit eget team på 4 mand, mindst, tror jeg nok der. Hvor du har dit eget piratskib, du kan skyde andre spillere online, du kan... du finder skattekort og skyder og finde skatten ude på øen, og alt muligt klare nogle gåder, og der er skeletter på øerne, som du skal kæmpe mod og sådan noget. Det ser fuldstændig vanvittigt ud. Ja, der var jeg fuldstændig blæst væk. Det er lige min stil, det er sådan lidt tegneserie, lidt Ratchet & Clank og lidt blanding af alt muligt super lækker grafik. Det er ikke super realistisk, men det er sådan noget tegneserie stil, og det er noget af det fedeste, jeg kender til. Så det glæder jeg mig virkelig meget til at, hvad hedder det, at følge mere med i, og forhåbentlig få fingrene i, fordi jeg skal bare spille det. En anden overraskelse er Skyrim til VR. Det ser lidt sjovt ud, og jeg tror måske lige, at jeg skal se lidt mere an. Jeg har prøvet at spille Skyrim en gang, og jeg blev træt af det efter en halv time, fordi jeg synes, der var alt for langt imellem den
starten af den første by. Jeg synes det ikke, der skete noget. Jeg får nok en masse hate på det her, fordi der er så mange Skyrim-fans derude, men jeg synes ikke, det var super spændende. Jeg er heller ikke til de helt store RPG-spil, fordi det tager for lang tid, derfor man skal sætte sig ind i. Jeg er sådan lidt mere sådan en casual plug-and-play bare spil derudaf type, så ja. Men det var en overraskelse, og jeg synes egentlig, det så ret spændende ud. Måske man skulle prøve at kigge på det også. Nu sagde jeg sige, at Thieves var det fedeste, eller den største overraskelse. På en måde var det faktisk ikke det, så jeg har faktisk lige løjet lidt for jer. Der kom et spil, Xbox viste det, der hedder Anthem, som vist også kommer til PC og PlayStation 4, af hvad jeg lige har kunne læse på nettet. Det ser fuldstændig vanvittigt ud. Det er det vildeste spil, jeg nogensinde har set grafikmæssigt, og måden man spiller på. De har taget Destiny og lige skruet på knappen, der hedder Awesome. Endnu mere end Destiny er faktisk også rigtig ved, men de har skruet endnu mere op for det, og det er et helt ny måde at spille på, og ja, der er ikke så meget at sige, at man faktisk bare skal gå ind og se traileren, der kører selvfølgelig lidt her, så I kan se med, men det er nok den største overraskelse, der kom, for det er en helt ny måde at spille på, som hvis de gør det rigtigt, så bliver det fedeste spil nogensinde, så det er klart den største overraskelse. Spil, jeg nok skal have fat i, når det falder i pris, eller måske i hvert fald bare holde lidt øje med, det behøver ikke lige præcis være, fordi jeg skal have dem, men spil, som jeg gerne vil holde lidt øje med, som er sådan lidt, hvad skal man kalde en bonuskategori, det er Middle Earth Shadow of War, ikke Mordor, det hedder det andet. Gør det ikke? Det gør jeg. Det kan jeg ikke huske. Det ser jo super fedt ud, og jeg har spillet det første, jeg var kæmpe fan af, det blev bare meget ens for mig, og det er jeg altså også bange for, at det her det gør. Og grafikken har ikke ændret sig sådan helt meget, men det er et spil, jeg godt kunne tænke mig, og det kommer helt sikkert også til at skulle have. Når det falder lidt i pris, det er ikke, jeg skal ikke have det fra første dag. Så er der God of War. Jeg har aldrig spillet God of War, og det nye her ser super lækkert ud. Det kunne også godt være, at man skulle kigge lidt mere på det, fordi det så alligevel ret sjovt ud. Og ja, det var lige God of War. Så har Xbox de annonceret Metro Exodus, som jeg heller ikke har. Jeg har aldrig spillet et Metro-spil, men jeg synes bare, at det så sgu også lidt spændende ud med den her faldefærdige verden og monster og sådan noget. Så det tror jeg også, jeg skal holde lidt øje med. Og så er der Detroit Become Human, som PlayStation også annoncerede. Det ser lækkert ud. Jeg har bare ikke helt forstået, hvad det går ud på. Men jeg skal i hvert fald holde meget mere øje med det, fordi det kunne godt gå hen og blive et rigtig spændende spil. Meget sådan, jeg vil sige futuristic, men fremtidsagtigt spil. Så det glæder mig også helt meget til. Jeg har faktisk ikke så meget mere at sige, og det var også rigtig, rigtig mange ting, jeg egentlig jeg snakkede om her, omkring E3. Hvilke nogle spil ser I frem til, og I kan selvfølgelig bare kommentere, jeg skal nok svare, hvis der er noget, I ikke er enige i, så kan vi prøve at snakke lidt om det. Det er selvfølgelig bare min mening, og det her, det er jo ikke den rigtige måde at vælge spil på, osv. Men det er bare min mening på E3, hvad jeg synes, der var fedt, og hvad jeg synes, der ikke var så fedt. Så ja, det var faktisk bare det. Men ellers så tusind tak fordi I så med på den her video omkring E3. Så I må rigtig gerne like videoen, hvis I synes den var god. Det hjælper mig rigtig meget her på YouTube. Og generelt så er det bare fedt at se, hvis folk kan lide det man laver. Og subscribe hvis I ikke har set andre videoer end den her. Så skal I subscribe. Nej, subscribe hvis I vil se mere af den her slags videoer. Og også noget alt andet. Der er hulens masse spilvideoer på min kanal, så er der rigeligt at gå i gang med. Ellers er der ikke så meget at sige. En tusind tak fordi I så med. Ha' det fantastisk. Til vi ses igen næste gang.